lag nu, og I er hjertelig på den her to kvinde. Tag sådan en 4,5. Op! Nej, jeg bliver ikke på vej for mig. Jeg er på bedre på vej for dig. Så sådan der på til sig. Jeg kan ikke stikke på beton. Jeg kan ikke stikke, som jeg ikke er justeret. Op! Op! Madame! Go! Go! Hey, go! Go!